Signe. Ja, jeg er med, siger du. Ej, for dem til første dag. Jeg synes, vi har haft mange chancer på at de første 5 minutter, der synes jeg faktisk, at vi ser ud til at handle på hælene, hvor vi ikke har haft dueller. Siden der har vi egentlig set rigtig godt på spil. Vi har været rigtig gode i vores dueller. Vi har været rigtig gode til at skubbe. Signe, ikke også? Det har været mega gode til. Med, så vi hele tiden er tæt på bold nummer 2. Jeg gider sådan rigtig gode muligheder for at sætte Emma i dyb. Nu har vi set, at du igen løber fra dig. Der skal nok komme flere til dig. Jeg mangler lige at få lige lidt mere med. Nej, vi vil gerne have, at du vandrer lidt mere. Du falder lidt længere ind i banen, så når bolden er modsat, så falder du faktisk længere ind. Du er en kamp for os, og hvor lækker vi kan finde dig i jorden. Det er ikke sikkert, at vi kan finde dig i jorden. Gerne er lidt mere med. Kom ind og deltage i spil, og så tror jeg, at det er en bolden. Yes. Vi laver lige en indskiftning til at starte med. Det er ikke fordi, at du er dårlig, der er Stine. Men vi prøver lige, Fiona, at du kommer ind som indgriber. For anden eller i start. Yes. Og det ser ud som om, de har lagt en bærest mand, der ligger lidt længere tilbage. Hun vil gerne, at du lægger dig helt op til. Du lægger dig helt op til deres bærest mand, og så tager du duellen, der kommer op omkring. Og Emma, i første mand, så er du for at løbe rundt op. Når folk kommer til dig, så er den af. De har holdt det på afslutningen. Har de haft en afslutning? De har kredset nærmest omkring feltet, men de har ikke afsluttet en eneste gang mod vores mål. Det har været super godt. Så vi med den power inde i duellerne nede bag i. Vi har lukket dem helt ned. Ja. Hvor er det? Ja. Vi kan afgøre den her. 1-0. Det er vi gode til. Hey. Det er nok.